kvindernes kamp for stemmeret var en sej og lang proces, der tog mere end 25 år. Den startede omkring 1880. Det var kvinderetsforkæmpere med Mathilde Beyer i spidsen, der med hjælp fra sin mand, folketingsmedlem Frederik Beyer, første gang bragte forslaget om stemmeret til kvinder frem i Folketinget. Der skulle dog 11 forslag og 25 år til, før det lykkedes. Blandt kvinderetsforkæmpere var der mange forskellige meninger om, hvem der skulle have stemmeret, og hvilken aldersgruppe skulle det være, skulle alle kvinder have stemmeret. Den første sejr for kvinderne var ved kommunalvalget i 1909, hvor kvinderne fik stemmeret til kommunalvalget samme år. Først i 1915 lykkedes det at få vedtaget i Folketinget, at kvinderne fik både valgret og valgbarhed til Folketinget. Det var dog ikke alle kvinder, der fik valgret. Begivenheden blev fejret på mange måder rundt om i landet. Det mest markante var, at mange kvinder gik i optog til Amalienborg for at takke kong Christian den 10. for stemmeretten. Noget mindre spektakulært var, at kvindesagsgrupper rundt om i landet fik plantet såkaldte grundlovsege til markering af begivenhederne. Det er sådan en ege, der er midtpunktet for denne udsendelse. Det er voldt. Du har haft den fornemme opgave at forme et gammelt egetræ til en træskulptur, der skulle være den stolte kvinde, Margrethe Andersen, her fra Boldhavgård. Hvordan fik du den opgave? Lars ringede til mig og lagde en besked på min telefon, svarede, at de havde et træ, og jeg ringede tilbage, og var op og se træet, da det stadigvæk stod med grene. Det var i vinters, der var ikke nogen blade. Der kom lidt blade til foråret, men træet var næsten dødt. Og det var derfor, de gerne ville have lavet en skulptur ud af det. Fordi det havde været ved at dø igennem 10 år. Og det var de jo kede af, fordi at særligt træet er en kvinde, som blev plantet i 1915, da kvinderne fik stemmeret. Hvad tænkte du, da du kom op og så det der egetræ? Hvad var din første tanke så? Jeg tænkte, flot træ, det var fint lige, det så sundt ud i vedet. Og altså specielt så tænkte jeg, at det er en fantastisk opgave at få. Altså det var lige mig, tænkte jeg. Det ville jeg rigtig gerne. Altså en detaljeret figur, det ville være en drømmeopgave for mig at få en opgave, en kvindefigur. Der vidste vi ikke rigtigt, hvad det skulle være, men vi talte om en kvindefigur fra begyndelsen af, og var inde på nogle forskellige muligheder. Var I ikke fra starten enige om, at det skulle være Margrethe Andersen? Jo, det var vi. Ja, jo, det var vi. Da du så ligesom havde set træet og sundet dig lidt, ja, så valgte du at sige ja. Og hvad var så din første opgave, da du havde valgt at tage opgaven på dig? Min første opgave, det var at skitsere. Altså først og fremmest så har vi talt frem og tilbage om muligheder, hvad vi skulle gøre. Så kom jeg med nogle tegninger, og så sagde jeg, at jeg kan lave en lermodel, sådan at I kan se tredimensionelt, hvad jeg kan tilbyde. Og så lavede jeg den der lermodel og viste dem til Helle og Lars, og den var de begejstrede for. Og så kørte det fra den dag af, så skulle vi finde et tidspunkt, hvor det skulle laves. Og det blev så sensommeren, eller startede sidst i juli her i år. Da du så stod der foran træet og havde fået opgaven, hvordan griber man så den sag an? Ja, altså jeg havde jo mange tanker om, at det skulle blive godt, fordi det her, det var et særligt træ, og der findes ikke nogen andre. Man kan ikke tage et nyt stykke. Det var et træ, der var fra 1915, og symbolikken i, at det var det rigtige træ, jeg ville ikke lave nogen fejl.
Så jeg gik sådan forsigtigt til værks til at starte med, ja, hele vejen igen. Og målt, altså så havde jeg jo min figur. En læremodel er jo utrolig god at have, fordi at når jeg laver læremodellen, så kan jeg lægge lær på, og jeg kan lægge og tage det af igen. Træfiguren, der kan jeg kun tage af. Så jeg måler, så jeg bruger i begyndelsen rigtig meget tommestok og måler og måler og måler og måler og måler og måler. Ja, for hoved, ja. Arme. Nemlig, ja, hænderne. Hvor er hænderne i forhold til hinanden og i alle dimensioner? Og så lod jeg den være stor og gjorde den mindre, for ikke at der skulle ske noget forkert. Hvad redskaber brugte du så i starten? I starten der brugte jeg en motorsav. En større motorsav, en mindre motorsav og en lille elsav, kædesav. Hvis vi ligesom skal tale lidt om detaljerne, vi kunne jo godt starte med håret. Hvordan har du fået det lavet på den måde, som ligesom flætninger? Ja, jamen det her, altså den største, altså motorsav har været en lille del af selve opgaven. Den største, altså jeg vil sige 85-90% har været håndværktøj, vil jeg også lige sige. Så det der har jeg brugt mine forskellige stemmejern og hulejern og kølle, stået og bearbejdet træet. Og så ansigtet. Ansigtet, ja. Altså, jeg har stået også med en lup og det her lille foto, jeg havde af Margrethe. Og jeg har jo ligesom fået et forhold til hende i mellemtiden. Jeg er blevet mere og mere veninde med Margrethe. Jo, men også når man ser hende straks. Ja. Altså, det er jo, ja, for udenforstående vil jeg sige, det er et kæmpe arbejde, fordi de der figurer eller de der folde, hvordan er det blevet til? Jamen, det er simpelthen de her ligesom hulninger, det er et huljern. Jeg har desværre, jeg har det ikke med i dag, jeg vil gerne have vist jer det. Det er et huljern, det er et jern, jeg har fået det smedet, og så slår man på det med sådan en kølle, og den har en hulning, så den laver de der hulninger. Og der har jeg så valgt, at kjolens, det der stof på hende, det har den der struktur, hvor der er de der hulninger. Og hendes hud, den er mere glat, også lavet med stemmejern. Og hendes hår, det er også mere glat, også lavet med sådan et V-formet jern. Jeg har nogle forskellige typer jern, som jeg så desværre ikke lige kan vise jer. Og så er det dokumentet, hun står med. Det er endnu mere glat. Og det har jeg så slebet med en maskine for at få det helt papirglat. Og så har jeg lavet bogstaver med nogle endnu meget, meget små detaljerede jern. Og også det der dokument, hun står med, det er jo et rigtigt stykke papir. Ja, det er det nemlig. Ja. Hvad siger Margrethe dig? Jamen, hun har noget, altså hun har en... Hun siger meget, at den håndstilling, hun har, er for mig, hun har noget at sige. Hun har virkelig noget at sige. Og hun er glad. Hun er tilfreds. Hun smiler. Hun kigger ud i friheden. Hun kigger ud over markerne, ud i skoven, og til nogle gamle stendyser, der står derude også. Så hun kigger både som bagud og frem og ud i friheden. Så hun har det rigtig godt. Da du nu har arbejdet med hende, har du da gjort dig nogle tanker omkring perioden 1915? Ja, det har jeg. Ja. Jamen, det har jeg. Altså, jeg synes, at jeg har connectet med hende på en eller anden måde. Tænkt, hvordan har det måtte været for hende? Og billedet, som jeg har, det her foto, som jeg jo har gået ud fra, der ser hun simpelthen meget mild og glad ud.
Så tænker hun, at hun har været godt tilfreds med, hvordan det er gået. Du tror, hun har været glad for sin tilværelse? Ja, det tror jeg. Ja. Hvad har det betydet for dig selv omkring hele processen, det der med, at kvinderne fik valgret? Er det noget, der har gjort nogle tanker hos dig? Ja, meget. Jamen, jeg synes, at det er en fantastisk opgave, at jeg kunne få lov at lave en figur, der omhandler kvinders rettigheder. Og jeg synes også, det er en fantastisk opgave bare at lave noget for det feminine køn. Jeg synes, det er en fejring af det feminine for mig, inde i mig. Fordi har du sådan spekuleret på deres livsvilkår, fordi de var jo væsentligt anderledes end det, vi for eksempel oplever i vores dage. Ja. Ja, jeg har spekuleret meget på det, ja, hvordan det må have været. Og det kan jeg jo ikke sådan helt vide. Var det noget, du havde kendskab til, inden du gik i gang med det her? Eller har den her opgave ligesom bevirket, at du har fået et andet forhold til historien? Ja, det har det måske nok. Altså, nu er jeg selv fra Sønderjylland. Og der fik kvinderne jo ikke stemmeret, for de tilhørte ikke Danmark i 1915. Så der har jeg ikke kendt den, jeg har ikke vidst de der ting med kvindeegene, der er blevet plantet rundt omkring i Danmark for eksempel. Fordi de er ikke blevet plantet i Sønderjylland. Der har sønderjyderne været i krig dengang. Det har været anderledes. Det har nok været hårdere i Sønderjylland i virkeligheden. Er der nogen ting i forbindelse med den der skulptur, du har sagt særlig vægt på under processen? Ja, ansigtet er helt sikkert, hvis det er det, du tænker. Hænder og ansigt har været det, der har taget mest tid. Og ansigtet, det har jeg har arbejdet rigtig meget med det for at få det til at ligne Margrethe. Så det har været en stor opgave at få det til at, eller det der er blevet lagt meget energi i. Med hensyn til, at du nu arbejder med sådan nogle skulpturer, hvad er din uddannelse? Jeg er blevet uddannet på Kunsthåndværkerskolen i Kolding som formgiver. I 95 blev jeg færdig der. Så det formgivningsmæssige har jeg lært der på skolen, som nu hedder Danmarks Designskole. Dengang hed det Kunsthåndværkerskolen i Kolding. Så har jeg lært det med træskulptur på anden vis af forskellige mennesker, som jeg har mødt på min vej. Er det så det, du udelukkende arbejder nu med, træskulptur? Ikke helt udelukkende. Jeg har også begyndt at male. Jeg maler også. Og hvad er det så? Hvad jeg maler? Ja. Det er også figurativt. Ofte er det figurativt, men også abstrakt. Det er i hvert fald ikke sådan naturalistisk. Jeg skal også lige spørge om en anden ting. Med hensyn til, nu står Margrethe der, meget, meget flot. Ja. Vil den ændre sig hen ad vejen? Ja, den vil blive mørkere. Men den får noget behandling med olie og noget, der dræber svampe, så den ikke skal blive alt for sort. Den vil blive mørkere og mørkere og mørkere. Det kan ikke undgås. Nej. Træet var jo på vej til at dø. Ja. Ændrer den sig så? Jeg tænker på, hvis ikke træet er tørt, så kan det godt ændre sig. Hvordan vil det være her? Der vil det revne lidt. Der vil komme nogle sprækker. Det har den allerede gjort. Altså i forbindelse med, at den tørrer, så er der nogle små sprækker. Men det modvirker vi også ved at give den godt med olie. Jamen, så have det gentagne gange. Ja, det skal man have gentagne gange. Og især næste år, når det bliver sommer igen, når det tørrer godt. Og så kan den stå i mange, mange år. Hvad siger Margrethe dig nu, når du nu forlader den?
En stolthed. Hun siger mig, at hun har en stolthed. Jeg har også en stolthed over at have lavet den. En glæde, en kvindelighed, sanselighed. Og det, at det så er en så historisk ting, betyder det også noget? Ja, det gør det. Bestemt. Det er bestemt. Altså, det er jo fantastisk. Altså, kvindernes rettigheder. Ja, det er... Vi er i dag taget ud til Bølhav Gård i Søster Svendstrup, og her skal vi besøge Helle Skovby Nielsen og Lars Berg Olsen. Lars Berg Olsen er 12. generation her på gården, og den har igennem årene gået i arv fra far til søn eller datter. Og slægten har en meget lang historie, og der har været mange initiativrige og stærke personer på denne her gård. En af dem skal vi høre om i dag, nemlig Lars' oldemor, Margrethe Andersen, der var forkæmper for, at kvinderne skulle have valgret. En af forkæmperne her i Dostrup. Og da det lykkedes at få gennemført det, valgte Margrethe at markere det med, at der skulle plantes en eg her i haven. Og det med at kæmpe for valgretten, det var en langsommelig proces. Det varede faktisk cirka 25 år. Fra midt i 80'erne til 1915. Men vi skal... Men vi skal så tale med Lars om det, at han har ønsket, at det egetræ, som Margrethe fik plantet i forbindelse med, at grundloven blev vedtaget, blev så igennem årene ligesom på forfald, og det er nu blevet omfattet eller omformet til en skulptur af Margrethe. Så vi siger velkommen til. Og Lars, hvordan fik du idé til, at I skulle have lavet den skulptur af din oldemor? Ja, det var faktisk min kone Helle, som, da vi havde snakket lidt frem og tilbage om, træet var ved at gå ud, og vi skulle finde ud af, hvad der skulle ske med det. Så kom Helle med den idé, at vi kunne også få lavet en skulptur, og det synes jeg var en fantastisk idé. Og vi har jo så arbejde lidt frem og tilbage om, hvordan den skulle se ud. Men ideen med, at det kunne være Margrethe Andersen, det synes jeg er en fantastisk god idé i forhold til at ære hende og hendes arbejde. Hvordan greb I så sagen an, der stod så det her træ, og hvad gjorde I så? Jamen, det første vi gjorde, det var at køre rundt og kigge på en masse trafikbuer på Sjælland. Der er faktisk temmelig mange, man kan kigge på, og der stødte vi på Pia Wulfs arbejde, og vi var meget, synes, det var meget, meget spændende arbejde, også detaljeret, så det det gik vi videre med og tog kontakt til dig for at finde ud af, om vi kunne blive enige om, hvad det skulle være, og hvordan, hvor meget det skulle koste og alt sammen. Og det nåede vi i land med, og de kom med nogle forskellige forslag. Blandt andet en lærefigur. Hun havde lavet en lærefigur, som hun synes det kunne se ud, og den var vi meget begejstrede for. Så det var sådan set processen i det. Havde I selv en idé om, hvordan Margrethe skulle se ud, når den blev færdig? Nej, det kan man vel ikke sige, vi havde fra start af. Vi havde et billede af Margrethe sammen med hendes familie, og det har de Wulf forstået at lave som en selvstændig person, og det er meget, meget spændende for os. Første gang vi så den lærefigur, hvordan den tog sig ud, og meget begejstret for den. Hvor gammel var dit oldemor på det tidspunkt, hvor valgretten blev? Ja, hun var 55, da de fik valgretten. Men som kuriosum, så faktisk det år, hun blev gift, der blev første gang fremsat et forslag i Folketinget om, at kvinderne skulle have valgret i 1882 af Frederik Beyer. Med hensyn til din viden omkring din oldemor og din familie, der har du udtalt, at din farmor har fortalt dig noget om hende. Kan du referere det? Ja, min farmor var jo 17 år, da træet blev plantet, og var også med til selve processen. Det var jo kvinderne i Søster Svendstrup, som plantede den sammen med min oldemor. Det var hende, der tog initiativet, men de var en 8-10 stykker, der var med til at plante, og det var
både tjenestepiger og folk, der boede i hus og gårdkoner. Så det var en blandet forsamling. Det var ikke kun den ene slags. Det var alle, der deltog i det, og vel også i glæde over, at kvinderne havde fået valgret. Fordi det havde jo været en lang, lang proces. Har du nogen idé om, hvor mange personer, der ligesom var i den gruppe her? Nej, jeg har ikke et fast tal, men nej. Som jeg kunne tælle mig til, og det er som jeg husker, min farmor fortalte, så var der de der 8, fordi der er jo 5 gårde, og der var 3 huse, så måske har der været 2 piger eller sådan noget, så det har været 8-10 stykker. Tror du, de unge også har fået lov at være med i det der, eller var det kun... Nej, jeg tror også, de unge, fordi der skulle man jo være 25, så det er jo et spørgsmål, hvor meget ung man var. Men det tror jeg faktisk, det var noget, der betød, fordi folk som sådan kunne jo godt se perspektiv i, at halvdelen af befolkningen også fik valgret. Ja. Har du nogen idé om, hvordan livet var på gården på det tidspunkt? Ja, der har jo selvfølgelig været rigtig mange folk. Der har været hårdt arbejde, der var køer på gården her. Og der har været en formester og 2-3-4 kale til tider. Og en 2 piger, som har skulle sørge for at lave mad til de kale og gøre rent. Så der har været mange unge mennesker, og det har familie også været sjovt, men det har også været hårdt. Ja. Var det så sådan på det tidspunkt, at der boede flere familier på gården? Ja, altså nu, dengang blev de gamle jo ikke lige så gamle, så derfor boede de jo på aftægt typisk måske i 10 år eller et eller andet til livet var slut. Og det har det også gjort her. Da min oldefar overtog ejendommen, der hans plejemor, han var plejesøn, de fik bygget en stykke til stuehuset, sådan som hun kunne bo i. Og der er 10 sider tætskrevet papir, hvor der står, hvilken vilkår hun skulle være på aftægt på, hvor mange gange hun skulle køre til Roskilde, hvor hun måtte gå i haven, en sti ind til naboen, hvor hendes kusine boede. Så de har været meget langt nede i detaljen. Også hvor mange heste, der skulle få hendes livovn. Hun skulle ikke opleve at blive sat under administration. Hun var en selvstændig kvinde også. På det tidspunkt, var det da en festegård eller en selvstændig? Nej, de var blevet selvejere i 1835, så det havde de faktisk været i 2 generationer på det tidspunkt, hvor min oldefar og oldemor kom til. Den blev købt fri fra Københavns Universitet, og det kan man sige, det var nemlig vilkår at være feste under Københavns Universitet, men det var dog ikke selvejere, og det har åbenbart betydet noget, at man kunne komme til at være selvejere. Så de kom jo først til, altså stavnsbundets ophævelse og det med at være selvejer, det blev jo lavet ved landbrugreformerne i slutningen af 1788. Men der kom jo statsbankerot, derfor var det nogle år før, at der var mange, der havde råd til at købe deres ejendomme. Ja. Hvad betød det at være festegård? Jamen festegård under universitetet, det var et meget lempelige vilkår, fordi de skulle køre professorerne fra Københavns Universitet fra København til Korsør. De skulle levere et vist mængde forskellige fødevarer, korn, gæs, svin til universitetet til underhold til de ansatte. Men de har ikke skulle gøre hoveriarbejde som sådan, og det var jo en kæmpe forskel. Ja. Med hensyn til driften her på gården, hvordan har den udviklet sig? Altså i gamle dage, der var der vel selvforsyning med alt og sådan noget? Jo, det er jo selvfølgelig som alle andre steder, der dels var man fælles om at passe jorden i landsbyen, hvor man i fællesskab besluttede, hvornår der skulle høstes og hvornår der skulle sås. Samtidig så har man jo også kunne lave alting selv, fordi det var det, der var nødvendigt. Man havde måske en smed til at virke nogle jernredskaber, men ellers har man kunne skære og lave mad af alle de ting, der var i haven og frugttræerne. Så det har været en noget anden tilværelse end den, vi kender i dag. Ja. Når du nu husker tilbage på din barndom, hvordan var driften der på gården her? Da jeg var barn, der havde vi køer, og min far var meget optaget af kodrift. Og det havde de. Far han havde køer, han solgte dem i 72, inden vi kom i fællesmarkedet dengang, ned i EU. Og i frygt for ikke at kunne få folk ansat til at passe dem, så valgte han at sælge dem og så leve af jorden. Ja. Det vil sige, der har ikke været husdyr, skal vi sige, på gården siden der i 70'erne. Ikke andet lidt hest, som vi har nu. Ja. Hvad betyder det for dig, da du så skulle til at tage over og drive den her gård? Hvad var dit mål? Jamen, jeg er jo
også uddannet landmand og har hovedfokus på markbrug, så det passer mig sådan set fint. Jeg har ikke haft intentioner om at skulle have haft et større dyrehold. Så det er jo helt i tråd, hvad jeg har lyst til. Hvad er det så, I dyrker? Ja, vi dyrker traditionelle kornsorter, raps og lågræs. Hvordan er det at skal, har jeg sagt, overtage sådan en gammel firling i går og ligesom prøve at bevare den, som den har set ud gennem århundreder? Ja, kan man sige, det er jo en fordel at være barn her, fordi kommer jo lidt ind automatik i forhold til at vedligeholde, hvad der er nødvendigt og hvad der ikke er nødvendigt, og hvor tit det er nødvendigt. Altså, vi er nødt til at kalke en gang om året og male bindingsværk en gang om året for at vedligeholde bygningerne, fordi man kan sige, vi kunne gøre det på en anden måde og så lade være at gøre lige så tit. Men et så gammelt gård er man nødt til at komme over for at få fange de revner og hvad der ellers kan komme. Samtidig så er det jo også kendt, at stråtag det er ikke det billigste, man kan finde, så derfor er vi jo nødt til at tjekke et stykke vejr over for at følge med. Og alle de ting har jeg jo vidst, inden jeg købte den, og det er selvfølgelig godt nok, men det kræver et eller andet. Har du nogen idé om, med hensyn til, når vi tænker på, at kvinderne nu fik valgret i 1915, har du i dine papirer ligesom kunnet fornemme noget? Hvad betød det så for dem? Ja, det har jo selvfølgelig betydt, at de har haft mulighed for at deltage i det politiske liv. De har kunne blive valgt også til de kommunale råd, altså sognerådene, og de har kunne valgt til Folketinget. Der er ikke nogen i min slægt, som sådan har siddet i Folketinget, så det ved jeg ikke, hvor meget det har betydet, men jeg tror, det har betydet noget, at de kunne være med at diskutere, og også have en stemme og have retten til at give udtryk for deres holdninger. Altså for uden at man rundt i landet markerede grundloven med disse træer, så var der jo også det der optog til Amalienborg. Kan du sige et par ord om det? Ja, altså det var jo nogle grupper. Jeg tror ikke, min oldemor var med til de optog. Jeg tror, det var mere lokalt, hun kæmpede. Men det var jo... Dels var det jo for at markere, at man havde fået valgret, men der var jo også en masse optog, inden man fik valgretten, for at ligesom lægge det sidste tryk på både Folketing og Landsting, for at få retten til at kunne stemme, og det blev sendt til afstemning med grundloven. Så jeg tror, det har fyldt rigtig, rigtig meget i hele landet, det at kunne få valgret for kvinder og for folkehold. Ja. Hvad betyder det for dig, at I nu har fået Margrethe op at stå her? Ja, det gør selvfølgelig en vis stolthed. Jeg er meget, meget stolt af, at Margrethe, det arbejde, hun har gjort, men også, at vi nu kan gå og kigge på hende dagligt. Og vi er jo selvfølgelig meget, meget tilfredse med, at selve produktet, der nu er blevet af det, fordi det ligner hende rent faktisk. Billedet, man kan sagtens se på billedet, det er de samme træk, der er. Så det, når vi er rundt om hende, det bliver meget, meget, meget glad for. Jeg tror, vi vil nyde det i mange, mange år fremover, at hun nu står i vores have. Ja. Hvordan ser du fremtiden her på Boldhavgård? Ja, den er jo svær. Fremtiden er jo svær at spå om, som Storm P. sagde. Men jeg tænker da, at det kan godt blive en næste generation, der også kan drive gården, men det er jo, som det ser ud med udviklingen og 10.000 bønder, der skal være i Danmark, så er det ikke sikkert, at det er en af fremtidens bønder på den lange bane. Det er sørme svært at sige noget om. Ja, for i dag er det jo stordrift. Ja, det er stordrift, og det er vi selvfølgelig underlagt. Så man kan sagtens sige, at vi kunne vælge noget andet, men det kan man jo ikke, for man skal også betale op ved købmanden, når vi skal have mad. Ja. Men jeg vil gerne sige dig tak, fordi du vil fortælle os lidt om historien. Og held og lykke med Margrethe. Mange tak.